det her det var challenge. For 15 subs, og vi har tabasco og skamfiduser. Ja, jeg har taget briller på. Det bliver så dejligt. Spisekoldt. Der skal meget på. Og her er brækskålen, den er meget nyttig. Ja. Og husk, vi spiser det på samme tid. Ej, det lugter allerede sindssygt. Jeg tror sådan briller af. Jeg kan ikke klare det. Okay, er I klar? Er I klar? Ej, hallo. Ej, kan vi ikke lige okay, vi viser det lige. Ja, her er tabasco-saucen. Hvor det okay, er I klar? 3, 2, 1, nu. Smager på flamme. Jeg synes, man er meget godt. Hvor er det ulækkert. Det brænder helt. I ved jo godt, at det brænder faktisk på Jonas. Det får bare være sej. Så kunne jeg ikke holde den mere, vel? Prøv at se, hele min skumfidus ligger der. Det er stærkt. Ej, hvor er det ulækkert. Jeg skal ikke have flere. Jeg skal lige have skumfidus, jeg skal blive ved med. Vi skal også sætte noget vand med. Her ligger Tobis. Jeg spiser bare lidt 2, fordi det smager ret godt. Jeg spiser også 2. Jeg spiser en fed frisyre til det. Rate comedy og subscribe. Ja. Like. Skriv en kommentar. Penge. Tak. 15, det er mega meget. Ja, Det betyder mega meget for os. Iskold. På 20 subs, der laver vi chili challenge. Det er jo det samme. Jamen, rigtig chili. Kan I se? Så, Chili. Det er det. Kan lige finde der. Chili. Okay, vi tager en til. Nej. Jo. Fuck det. Og kom så, Tobi. Du tager Ej, det er så klamt. Ej, hallo. Er I klar? 3, 2, 1, nu. Ej, det der smager godt. Ej, det er så ulækkert. Også lige fordi det er sådan, man... Det bliver som brækker sig, altså. Ja, prøv lige at se. Jeg har 2 skumfiduser hernede. Skal vi sige, det var det? Ja, hej. Like.